Skidsende blade fra Nørreskoven, de vivler rundt i luften på denne her efterårsdag, og nu er det altså to klubber, der kæmper for at undgå at gå en lang, kold, mørk vinter i møde. Og der er Anders K. Jacobsen. Kirkegaard. Gammelgaard forsøger sig. Glimrende Vejle-spil, hurtigt Vejle-spil. Kirkegaard. Bold mod Anders K. Jacobsen. Anders K. Vester straffespark. Anders K. Jacobsen går ned i boksen. Der er nødt til at... Måske slår en ny omstilling. Emanuelidis hiver den ned med brystet. Emanuelidis. Chip. Og det bliver sparket væk. I stor sæson, men det her det er et dårligt spark. Stor fejl af Stork. Og så vælter Anders K. Jacobsen, Lyngby-målmanden. Emanuelidis prikker den afsted mod Kirkegaard. Kirkegaard overfor Magnus Jensen. Kirkegaard ind i banen. Afslutning, der bliver blokeret. Løs bold. Ny afslutning over mål. Som måske slår en ny omstilling. Emanuelidis hiver den ned med brystet. Emanuelidis. Chip. Og det bliver sparket væk. Ser vi, Jannik Stork skal hurtigt ud i målet. Et lovende kontraangreb. Jolina har Emanuelidis på kant. Her kommer grækeren. Indlæg flat, og så en kæmpe mulighed. Magnusson får plads, bliver retvendt. Gytkjær tager løb for bolden her. Gytkjær afslutter første gang resolut væk. Hitsbox og Knud til hjørnespark. Ja, Magnus Jensen skulle have været udvist til sidste. Det er lige før, der går ballade i. Er der en lille kollision, men prøv lige at se det her. Der ligger den altså også og danser. Det er glimrende Vejle-spil igen. Anders K. Jacobsen. Tobias Hansen scorer til 1-0 for rygende mål af Vejle. Anders K. Jacobsen viste sublimt overblik, da han lagde op til scoringen i parken for Christian Kirkegaard. Herlig. Og men endnu smukkere det han leverer. Vælger at gå selv. Skudfinte afslutning! Juvara med en mønstertræffer. Sætter K på kedlerne i Nørreskoven. 2-0 Vejle. Ja, så må jeg bare sige, kontraspillet har fået en helt anden betydning. Det er et flot mål. En vigtig dødbold til Lyngby. Larsen over mod Magnus Jensen. Løs bold til afslutning. Abubakar, altså endnu en, der ryger langt over mål. Men det er ham, man kører på hver eneste gang, så der kan du allerede i din organisation sætte en mand ud på ham. Larsen over mod Basterrum. 2 muligheder til Lyngby. De kommer tæt på nu, københavnerne. Ja, det gør de altså op på anden stolpe. Det er med lod og trisser, de får afværet den her. Jovada til Jebor, ikke offside, indlæg. Og der er mulighed. Kirkegaard. Og simpelthen i virkeligheden ikke er andet end at rose den der afslutning i. Har været fremragende, som Vejle har været det. Vejle finder et lysglimt af håb her i efterårsmørket. De vinder i kamp nummer 3.